dag. Nej! Hvad skete der? Hubert og guldklumpen. Hej så, Hubert. Au, det gør så ondt. Det må du gerne lade være med. Men hvis du skal over til den guldklump, så skal du klare en lang række udfordringer. Og det forcentrer om bestemt dig nu. Og den første udfordring er, at du skal sejre en masse monstre. Der hvor der er et skilt. Okay. Og forresten, den her kiste har du dine ting. Ja. Hvorfor har jeg råt kød på mig? Det gider jeg ikke. Og så pile. Og en bue. Og en... Yes, de dræber hinanden. Du får en pause til at spise. Okay. Fedt. Den her, det er så hårdt. Ja, det er rigtigt. Er der virkelig ikke mere? Nej, du har taget det hele. Kan du lige smide et stykke brød? Jeg er sulten. Ja, godt. Okay, selv tak. Det er perfekt, det her. Lige i røven. Ej! Det er sværere at ramme. Okay, så det er hardform. Jeg kan få guldkloppen! Hørte du det, villagermand? Ja, men du mangler stadig udfordringer. Hvad? Du sagde, jeg ville komme over til guldklumpen, når jeg havde klaret en udfordring. Ja, når du har klaret en række udfordringer, sagde jeg. Dø med dig, mand. Det havde du også fortjent. Men kan jeg ikke komme op? Ikke før du har klaret alle udfordringerne. Så kommer du i kreativ, og så får du adgang til at kunne komme i kreativ, og så kan du flyve op. Ja, jeg kan leve videre. Men inden så skal du jo give din ting til mig. Okay, så jeg må ikke bruge de samme ting. Men du skal først lige give dem til mig. Ja, det skal jeg nok. Men jeg vil altså hellere op nu, end at have den guldklump. Det må du ikke. Jo, jeg må så.
Nej, det havde jeg ikke lige tænkt mig. Må jeg godt beholde det her sejtøj? Ja, jeg kan alligevel ikke tage det på. Jeg kommer aldrig op herfra. Nej, det er villager. Og det er sjovt at åbne og lukke døre. Det er også det eneste, jeg kan lave. Nej, det er villager. Ej, au, mine fingre. Og min hånd. Au. Men au. Villager, mand. Ja. Jeg er simpelthen nødt til at sige det til dig. Men jeg vil op nu! Nej, det kan du desværre ikke. Og jeg kan heller ikke. Jeg er nemlig blevet fanget hernede. Fordi jeg er formand for det her. Jeg er ham, der er her. Jeg kan da bade. Men det var i hvert fald det her afsnit af Hubert og Guldklumpen. Tak fordi I så med. Hej hej.